Kan du fortælle lidt om jeres besætning, om din rolle her? Ja, jamen vi kan starte med, at jeg hedder Therese, og jeg er ansat her som driftleder. Og besætningen her, det er en besætning med 450 årsdyr. Vi producerer ca. 15.000 smågris. Og de smågris, de bliver leveret til danske aftagere alle sammen. Hvorfor har I besluttet at bruge staldren? Vi har besluttet os for staldren, fordi vi har været flere forskellige produkter igennem fra andre konkurrenter til jer jo. Og vi oplever ikke helt samme effekt. Effekten vi oplever hos staldren, og grunden til at vi er tilbage for anden eller tredje gang nu, er at vi tydeligt kan se en stigning i hjernebetændelser, når vi bruger andre produkter. Og hvilke udfordringer I har haft som staldren, så har hjulpet med at løse? Primært hjernebetændelsen, det er den helt store. Hvis vi har skiftet til nogle af de andre produkter, så har vi kunnet se det inden for 2-3 uger, at så kommer der betydeligt flere hjernebetændelser, både hos pattegrisene og i klimastallen. Og det forsvinder helt med staldren? Ikke helt, men det tager en god del af det her. Har staldren bidraget til at optimere staldens generelle hygiejnestandard? Altså ja, det vil jeg mene, fordi at vi bruger det jo både hos alle søerne og i klimastallen, så faktisk i hele besætningen, og vi bruger det stort set dagligt alle steder, og oplever et lidt mere tørt miljø med knap så mange bakterier. Ja. Så det synes jeg. Og I strøger ved dem dagligt, eller hvordan bruger I det? I farestallen, der bruger vi det under søerne dagligt, og så bliver pattegrishullerne strøget med staldren inden solen farer. Og i klimastallen bruger vi det 3 gange om ugen. I løbestallen, der bruger vi det under de nyfravindede søer 2 gange om ugen, og i drægtigstallen bruger vi det 3 gange om ugen. Vil du anbefale staldren til andre besætninger? Ja, det vil jeg. Med baggrund i, at vi har fået nogle andre produkter, som vi ikke har haft samme effekt.